Nikolaj, kan jeg smile? Ja, du kan. Smil! Og igen. Bliv ved med at smile. Smil. Smager det godt? Mm? Med mad i hele hovedet. Hvor er du sød. Tak skal de have. Ej tak, du må gerne spise dit mos selv. Ja, hov. Du er simpelthen skør, eller hvad? Du er skør. Skør, skør.